Gående her for lidt tid siden. Jeg har ikke set dig før. Fortæl om dig selv. Hvad er det meningen, du skal se mig? Fortæl om dig selv. Ja, det er ligesom en elastik. Sådan en hårelastik. Det er min våben. For jeg er elastik. Hvis du kan ikke spise din kylling, du skal dele med mig. Cool. Nu kommer jeg og snakker dig, men vi bruger til det. Klar! Det er ikke sygt. Nu gider jeg ikke være superhelt. Jeg er for hårdt arbejde.